Velkommen. Eller hej. I dag er det en unboxing af 2 hjul og nyt griptape. Her er hjulene. Og det er Eagle. Og ja. Jeg tror, de er rigtig fede. Jeg skal sætte dem på lige om lidt. Og så her er griptapen. Kort, eller ja, vi ses lige om lidt, når jeg har fået det på. Så er vi ude. Og det ser helt anderledes ud nu. Og vi har fået det nye griptape på, det er helt sort. Jeg lige kørt lidt her. Men vi ses i næste unboxing. Hej hej.